Jeg begynder med at smøre ærmerne op. Sådan. Er du klar? Jeg er klar. Jeg hedder Peter Hersted. Og jeg hedder Torben Hansen. Og vi vil snakke lidt om høvle, forskellige typer af høvle. Vi vil først se på høvlen sådan generelt, som består af nogle forskellige dele. Vi har et horn, og vi har noget skær, noget der fastholder skæret. Vi har et håndværn, og vi har en sål, og så kommer skæret til syne her. Og hemmeligheden er jo, at skæret stikker en smule ud fra skålen, så den kan tage en lille osteskive af det træ, som man vil høvle. Præcis. Skal vi prøve at skille en høvl ad og se dele? Lad os gøre det. Jeg har taget en høvl frem her. Og det er sådan, at de metaldele, der sidder her, kan tages fra hinanden. Jeg tager først tilholdet af, sidder her, og den holder sammen, trykker bladet ind her, selve høvlbladet ind, og klappen. De to ting sidder sammen, sådan her. De kan skilles ad. Denne her, den er skærende, det er den man sliber, det er stål. Denne her, den er kun faset på den ene side. Det er også, ja, den er kun faset på den ene side, det er rigtigt. Og det ses jo også her. Her, det er jern, og den sørger faktisk for, at høvlspålen bliver trykket ud i den rigtige retning. Den bliver holdt fast af en skrue på bagsiden her, og trykket op, og skal være cirka 1 millimeter bag ved det, der hedder æggen. Vi har fasen på det stykke, og æggen. Den skal spændes. Det gør man med en stor skruetrækker. Ikke nødvendigvis altid så stor som den der. Nej, man kan have mindre. Og så skal den jo så placeres. Og der kan det betale sig at sætte 2 fingre her. Læg bladet ned her. Sådan her. Og så sætter man tilholdet på og spænder. Man sætter den ned omkring den her skrue, der sidder nærmest det her nøglehul, som gør, at man trykker den frem. Alt andet, der sker nu, det er, at man skal justere den ved at slå henholdsvis på bladet eller på knappen. Og når man hamrer på bladet, så banker man æggen længere frem under sålen. Hvis man banker på knappen her, så får man bladet til at trække sig tilbage. Så det er justeringsmulighederne. Den her skrue justerer man meget sjældent med en skruetrækker. Det er ikke her, man spænder høvlen fast. Det er ved hjælp af den her store skrue, håndskrue. Ja. En anden detalje er, at man skal faktisk ikke lade den afstand være for stor. Den skal være så lille som muligt, så den skrue skal være spændt så langt ned, så man lige præcis kan få tilholdet ind. Knappen her, den blev sat på høvlen for ikke så mange år siden. Meningen var, at i stedet for at man slog på hele træfladen her, så slår man på knappen. Knappen har ikke nogen forbindelse nogen steder hen. Den går ikke mere end 1 centimeter ind. Men det er nok, at man slår på den, så bevæger træet sig frem i forhold til høvlbladet. Ja, den aflaster træet lidt, så det ikke bliver så medtaget. Så det er den måde, en høvl er sat sammen på. Ja. Så skal vi se lidt på de forskellige typer af høvle, der findes. Først skal vi måske sige generelt, at en høvl altid skal lægges på siden, fordi at skæret stikker jo ud fra sålen. Så hvis vi har den stående ret op og ned, så kan den jo i princippet tage en bid af den bordflade, som man har den stående på. Så man lægger altid en høvl ned. Vi har 2 typer høvle. Vi har det vi kalder en pushøvl, som er en bred høvl. Den er cirka 45 cm i 45 cm, det er lidt lige i overkanten, ikke? 45 mm i bredde på bladet. Den er beregnet til at lave en pudsning, derfor hedder det en pushøvl. Den er beregnet til at lave de fine høvlspåner, når man er ved at være færdig. Det er den sidste høvl, ikke? Det er den sidste høvl, som vi tager først. Men det er altså den, der er bred. Den er slebet i skæret nogenlunde ret og lige henover i en 90 grader vinkel på kanten. Hvis vi tager den anden høvl, som jo ligner, den kalder vi en slethøvl. Den har et smallere skær. Det er nede på 40 mm.
det skær er slebet i en let bue. Og når skæret er slebet i en let bue, så tager den største del af spånen midt på, og det vil sige, at det er lettere at arbejde sig gennem træet. Så det er forskellen på de to høvle. Nogle gange er selve bredden af høvlen den samme, men selve åbningen er så mindre, ikke? Så det kan være svært at se forskel på en slet og en pushøvl. En detalje, jeg måske også glemte at fortælle før, det er, nu skiller jeg lige denne her ad igen, tager lige tilholdet af, og tager bladet ud, til lige at løsne her. Men selve fasen, den affasning her, den vinkel, der ligger her, den skal være 30 grader. Altså den vinkel, man lægger det ind med. Flytter lige her. Så kan vi lige kort se på andre typer høvle. Jeg fortalte, at slethøvlen havde let bueskær. Det kommer af det, man i gamle dage kaldte en skrubhøvl, som er beregnet til at flå, hvis man har en dør for eksempel, ikke, som har maling, så kan man let flå malingen af med sådan en skrubhøvl. Eller hvis man arbejder i frisk træ, så er en skrubhøvl også rigtig god at arbejde med. Fordi den tager en stor grov spån, og skæret sidder relativt langt ude, men på grund af buen, så griber den ikke fat i så meget træ på en gang. Den er smallere end slethøvlen, men har altså det bueskær. Her har vi ikke der har vi en kile til at fastholde jernet. Kan vi sige mere om den, så har den et snoethorn, og det havde høvlene jo også i gamle dage, så de var beregnet til en venstre hånd. De andre her har lige horn, så de kan bruges både af en højre og en venstre hånd. Kan du sige til for noget? Det er mere sådan skolehøvle, ikke? Fordi man vil sørge for, at børnene, både højrehåndet og venstrehåndet, kunne komme til at slibe. Nej, jeg har ikke noget tilføje, altså anden end denne er jo holdt til med en kile, hvor den anden er holdt til med en bespænding, hvor man har gevind og en skrue. Ja. Så det er vel dem. Og så går vi lidt længere. Den er ikke så meget brugt i dag end det, der hedder en langhøvl. Det er en formindsket udgave af det, der hedder en rubang, som er en rigtig lang høvl. Den blev brugt til at heleoprette træet, ikke, at høvle længere stykker træ. Større stykker træ. Man kan jo se her, der har man sat knappen herop i stedet for, så slår man lodret ned på knappen i stedet for. Og så trækker jernet sig tilbage. Og det er simpelthen tyngdekraften, der gør, når man slår på denne her, så bevæger metalstykket sig baglæns, og omvendt slår jeg på den, så bevæger metalstykket sig frem i forhold til høvlstokken. Ja. Så sådan fungerer det. I nogle situationer har brugt man i gamle dage høvlen på den her måde som en slags afretter, hvor man havde høvlen stående på et stativ, og så førte man træet henover næsten som en elektrisk afretter. Det var bødkerne navnligt, der brugte det på den måde, ikke? Ja. Bødker, det er dem, der lavede tønder. Altså når de skulle lave de der rundede stokke, der skulle i, så høvlede man dem. Og i nogle situationer kan man spænde den op i høvlbænken, og så bruge den på den måde. Ja. Man skal så lige være lidt påpasselig med... Pas rigtig meget på. Så har vi en sidste høvl, og det er så den, der er brugt måske mest i Jylland og i England. Ja. Og det er en såkaldt metalhøvl, Stanley-høvl. Er vi glade for den? Nej, det er faktisk ikke. Den er meget tung, og den er ikke særlig velegnet til børn. Blandt andet fordi afstanden her er ikke ret stor. Den er svær at komme i gang med. Den er også lidt besværlig at stille, selvom det ser meget sådan, så stiller man bladet ved at skrue på denne her, og det kan være svært for børn. Der sidder et gevind, der trækker bladet frem og tilbage. Og der sidder også et vippesystem her, ikke, som skubber bladet på den led her. Man kan sige, at når man arbejder med træ og høvler på træ, så kan man let få lavet mærker i træet med metalhøvlen. Så derfor er vi ikke begejstrede for Stanley-høvlen. Ikke i en sløjt sammenhæng, hvor der er børn involveret i det, så er vi ikke særlig. Ja, så har vi jo lige de sidste 2 tilbage her. De er jo også lavet i metal. Ja. Tidligere var de jo lavet i træ, men nu er de lavet i metal. Og de ser jo ens ud fra den her side, men er det jo egentlig ikke? Det er de ikke. Den ene har en flad sål. Her det er igen sålen, og her har vi igen
et skær, som stikker ud. Den ene har en lige sål, og den anden har en bubbelsål. Og de er jo så beregnet til fine arbejde på henholdsvis en konveks og en konkav flade. Præcis, ja. Hvor vi med den buede kan gå ned i en bearbejdning, og med den flade kan arbejde udefra og ind efter. Man kan sige, at når man skal have bladet af denne her, så løsner man på fløjmetrækken her, og så kan bladet skubbes ud. Og bladet på de to høvler er faktisk ens. Det ser sådan her ud. Det er også slebet i 30 grader. Det er slebet helt lige over, og det man gør, når man monterer den i, det er faktisk, at man sætter bladet en lille smule skævt, fordi så kan man finde ud af, hvor man vil høvle. Fordi man sætter den for eksempel til at tage mere i højre side og mindre i venstre side. Fordi når man høvler på krummede sider, så er det ikke altid de lige krumme hele vejen, og så er det rart, at man kan flytte den, så den tager meget et sted. Og det udnytter man simpelthen, at man kan flytte den sideværs. Ja. Så ja, det var høvle, var det ikke? Det var vist høvle. Ja.